Jeg var i byen, og på det tidspunkt, jeg læste filosofi, og jeg opfattede mig selv som en virkelig intellektuel, så jeg går ikke ind og ser kung fu film eller Dirty Harry og den slags, som folk med en vis hjernekapacitet ikke har lyst til at se. Det, sådan tænkte jeg i hvert fald dengang. Clint Murhold? Ja, netop, ikke? Altså, nu har jeg selvfølgelig ændret opfattelse fuldstændig, ikke? Men jeg var i hvert fald i byen for at se en film. Det var et lille teater. Jeg kan ikke huske nøjagtigt, hvor det lå, men det var et eller andet sted ude på Nørrebro. Og de havde en af de der små franske film, som jeg var meget interesseret i at komme og se. Og det, ja, og det, der var desværre udsolgt, ne? Men så lå Colosseum blev lige rundt om hjørnet, så gik jeg derover, og der var så en film, der hed Shaolin Martial Arts. Jeg tænkte, jeg vil ikke bare gå hjem uden at have set den film. Så, og den var oversat til korrekt Shaolin Martial Arts til normalt dansk, hvilket var så var karate tam tam. Og jeg gik ind og så den, og jeg var sådan, hey, det er fedt det. Og så var der en forfilm til den næste premiere, det hedder. Det var så Bruce Lee's The Fists of Fury. Så det her er interessant, det kunne jeg godt tænke mig at lave.